Man kan høre, at de skælder ud. Nej, det er ikke dem. Jo. Papegøjerne. Det er dem der også. Den har en lille modeller. Den er en kjærpe. Nej, det er ikke det. Det er ikke det, Jeg er helt en del af deres familie. Den skal vist på slankekur. Prøv at se, hvor meget den sådan, den smager. Den hænger. Hvor lang tid? Det ved jeg ikke, når den sådan... Nå, ligesom det er jo dog. Hvor fanden bøger jeg af? Men skal I knalde nu? Jeg tror, det kan tage, at den samme vej igennem derinde. Og det kommer derovre. Så skal de have et barn mere. Nu er den anden gren, der bliver meget væk. Det vil jeg gerne se. Hej Malle. Hey, jeg er fandme her da. Får de tur igen nu? Ja. Så. Ja! Jeg får satan! Jeg får satan! Så er det den gang mig. Hun springer lidt med hende indenfor. Hvor knaller de? Hold nu kæft. De får ikke video. Jeg kan se, at jeg ikke får lov at gå. Ja, jeg gider ikke. Hold nu op. Altså, vi får det på video! Ja, de knaller! Han kan ikke komme til. Jo, han må ikke. Jeg lige lukker mig til at sove. Men vi ser jeres kugler, de dækler. Hunden vil have mere. Ja. Så betyder bare den der, der kigger. Hun blev bare ved. Og så løber jeg. Så skal jeg nå. Og vi bare stoppe nu. Hvor han døde, lyder det. Ja. Fokuser nu! Kan vi ikke rigtigt. Vi må ikke engang prøve på åbne døren. De kød. Nej. Nå, ja, kom så. Hvorfor vil de altid knalde, når vi kommer over? Okay, vi skal lige være her i lidt tid. Ja, men han lå så knalder 57 gange hver dag. Den har også vist også lidt store end os, den der. Det er en masse damer. Ja. Dejligt! Jeg fik et shot, fordi jeg satte min cap på det der, så fik jeg et shot, fordi jeg troede, det var den, der var. Åh! Åh! Ej, på Magnita. Malle på Magnita. Åh! Åh! Nå, hvor er det? Nu viser jeg en røv. Baby, vi skal løbe din hånd. Hvad er det? Nu har sådan en aflagt mund. Det kan jeg ikke se. Jo, prøv at kigge på munden på den. Prøv at kigge på den. Prøv at kigge på den. Munden, den går jo sådan her, Malle. Den går jo sådan. Oh, shit, den er derovre endda. Mere fint. Åh, hvor er det? Nej, man, nu må jeg prøve at vinde. Nu fik jeg chok. Lige at sat min kæreste. Ej, det går højt. Nej, nu kommer også. Den lille kommer også. No. Ej, jeg prøver at vinde lige. Jeg prøver at vinde lige. Kom her, Henrik. Kom nu. Nu kan vi se unge i dag, Karp. I dag, men... Ej, det er lidt lumpet. Halløj. Prøv at se, hendes mund er næsten aflange. Det skal også være firkantet. Det er vildt, det der horn, det er. Det er vanvittigt. Prøv at overveje sig sådan lidt om. Det var på, det var på længde med et ben. Åh, det stikker. Det ligner lidt, den spiser lort.
Nu vil de lege. Ned med dig. Du skal ned. Du skal se en eller anden surmand. Du skal se han. Ja. Jeg tror, det er basic lige. Flyv. Se. Arm lige væk. Ja, farvel, Emma. Nej! Låner! Er det kun lonely? Ja, det er meget sjovt. Det er længe rundt med det. Og så fik Malle bare i hovedet på mig, da den lige gjorde den. Mange tak. Nej, og jeg kom til at ryste med den imens. Træk. Fucking sloppy. Bitch fight.